Ej, hvor er du en fin misser. Lad mig lige se dig nærmere. Hvor er du sød. Ja. Kom herover. Kom herover, Kasper. Vi skal se Masterchef. Ej, Kasper. Du skal ikke sove nu. Vågn op. Ja. Vågn op. Vi ser tv. Du skal kigge med. Ej, du er dygtig. Ej, hvor er det sjovt. Ja. Kasper, kom herud. Vi ser stadig tv, ikke?